nogle rigtig, rigtig fine nogle, ja. Og som Dagmar, hun siger, så kan man se det påske, fordi at der er jo allerede påskepapir på. Men vi skal lave de der æg, som vi købte farve til. Ja. Skal jeg læse, hvad der står? Jeg har fundet lidt af sagerne frem her. Og de her skal lige... Men det første, vi skal... Nej, ja, men det er ikke nu, vi skal bruge dem. Først skal vi koge æggene. Ja, først koge. Og vi skal have, det vil så sige, det som vi skal bruge, det er, at vi skal bruge en gryde. Vi skal bruge nogle æg. Og vi skal have noget eddike, noget olie. Og så har vi over på spisebordet 6 glas, sådan så vi kan putte de der farver ned. Det ligner vi tvillinger, når jeg står op her. Ja, I vil ligner lille tvillinger. Ja. Hey, helt ærligt, har vi overhovedet sagt hej til folk derude? Hej! Hej, og velkommen til, ikke også? Ja. Vi skal farve æg i dag. Ja. Så skal vi have æggene op i gryden. Stille og roligt. Stille og roligt æg. Så laver vi hårdkogt æg, og så... så bare putte så mange i gryden, som der kan være. Gør ikke noget, de ligger i to lag. En af gangen mere. Det ligger lige til. Gik den i stykker? Nej. Det var godt. Sådan, så fylder vi vand på. Først så skal du trykke på den der. Så ved den, at det er den kogeplade, vi arbejder med. Så skal du trykke på den der. Ja, så kan du trykke på... Nej, B. Ja, så kan Vea, du kan trykke på uret. Sådan, og så skal du køre fingeren op til, indtil der står 7. Hvad er den? Ja, man kører den bare sådan hele vejen op, sådan deroppe af. Videre. Og jeg tror ikke, at den er aktiveret. Sådan. Og den fik 8, det gør ikke noget, fordi det koger ikke nu. Så skal du tage et låg på, Dagmar. Låg? Et låg ned under. Har du trykket? Ja. Nu filmer jeg. Godt. Skal se. Tutten. Så skal vi have 2 spiseskefulde eddike. Det er eddike, ja. Ah, der kan ikke være 2 hele på nu, når det er sådan der. Så tager vi... Noget vand. Sådan. Og farve. Og så nu, når æggene er kogt, så putter vi det derned i. Ja. Nu skal I lave de andre. Er I klar? Ja. Jeg gør det. Hvad er det her nok? Giv du den bare en mere. Okay. Ja, jeg skal lige holde ovnen. Du skal lige putte vand i først om. Lad mig holde den der farve, du sidder med. Meget fint, Pia. Ja, sådan. Hvor meget? Mere. Hold. Og så putte bare. Nu skal jeg bruge vand. Yes. Hvor kan du klippe den her? Det kan jeg. Hvor ser det sejt ud? Ser mega sejt ud. Det ligner bare, det og så læg den herover på manualen bagefter, så ikke det ryger ud over det hele. Du siger så. Jeg siger stop. Stop! Flot. Hvad for en farve er det, du skulle have? Hav klar lidt mere. Hvad for en farve skulle du have, Vera? Jeg skulle have den her. Okay, så hold du den op af. Det kommer fra manualen. Men det gør ikke noget, det kommer fra manualen. Ja. Men det ser vildt sejt ud, det her. Sådan. Prøv at se, hvor sejt det ser ud. Skal vi se på Vias? Øj, den bliver rød. Øj, den bliver meget rød. Wow. Det er ligesom jeg glæder mig mest den på. Det skulle faktisk rystes. Det skulle også rystes. Det er lige. Så. Nu slukker kaffemaskinen over baggrunden, kan vi høre. Det er flot vejr. Prøv at se, jeg tager lige her. Nu er det okay. Vi skal lave to glas hver, ja. Jeg venter bare på dagen. Jeg skal også bruge den her. Yes. Du. Fint. Så er det Vias tur med eddiken. Pas på ikke at holde den for meget ned af den kolde der, ikke? Den sprøjte bare lidt på mig. Så kan jeg lige holde den, mens... Nej, jeg holder den lige, mens så det ikke løber ud, ikke? Så fint. Mor? Det er så fint, ja. Det er meget fint. Nu glæder jeg mig. Sjovt.
Green. Grøn. Ej, det er glad, ja. Så glad. Jeg laver bare nogle drøb. Har du rystet den, Vera? Men ja, du skal også lige putte vand i. Nej, jeg har ikke lige rystet den. Nej, du skal nemlig lige ryste den, ikke også? Ja. Hvorfor? Det er sikkert bare for al farven, den bliver. Nej, se den bubble. En bubble. Bubble. Sådan. Der fik jeg lige på fingrene. Du skal putte vand i de første, Vera. No. Jeg får noget på fingrene. Ja. Det har jeg også fået på fingrene. Ikke dævler rundt med de der. Bare så lidt. Ja. Hvor er det er så fint, Vera. Giv mig vandet der. Det er næsten lige meget, der er kommet lidt for meget i den der grønne. Gør det da? Skal se, så har vi farverne her, og en blå, og så skal vi have i Veas den sidste. Og jeg glæder mig til at se det. Jeg ja, det kan jeg tro, jeg skal se. Sådan. Glæder du mig til at se det? Jamen, jeg er helt vildt. Jeg kan slet ikke vente. Orange? Nej. Er den orange også? Nej, det er noget. Rød. Nej, det er rød. Var der to ens farver? Nej. Det er den orange. Hvad er den der så? Den orange. Men jeg skal den i biler. Det kan være, den bliver gul, den der i virkeligheden. Den her, som jeg lavede. Ja. Vera, er det farve, du sprøjtede ud over det hele der? Ja. Jeg tror lige, vi skal have reddet. Ej. Ja, lige præcis. Ja. Ej. Øvse-bøvse. Utsch. Nu er de færdige. Vil det være? Nu er de færdige. Du er orange på din finger. Nu er de færdige, ja. Så, ja. Jeg kunne også høre æggene, de ringede. Kunne I høre det? Ja. Så prøv at lade det glide sådan lige så stille og roligt ned. Hold på glasset. Ej, jeg er vildt bange. Ja, lad det bare glide stille og roligt ned ad siden. Wow, hvor er du god, Dagmar. Bum, sådan. Wow. Men jeg så prøver du? Det bliver ja, bare ikke så gerne. Meget farve der. Nej, ved du hvad? Jeg tror, vi kan enten fylde lidt vand i, eller så... Den er lidt farlig nu. Den er lidt farlig. Jeg vil have den her. Du vil have den der. Så tager jeg den. Meget flot, Vera. Skal der have en til? Ja. Skal se, du får lige en til. Hold den helt hen til kanten. Sådan. Det skal lidt. Ja, det er det, man skal passe på, når det skal ikke plaske. Plaster lidt her. Nej. Se, Vera, så kan der altså ikke være flere end der. Nej. Så skal du have den der. Ej. Jeg løber. Pas på, for de er varme. Jeg ved ikke, hvorfor de skal være varme. Det er meget flot, Dagmar. Det er så fint, det der. Ja, du kan godt, Vera. Du kan godt. Op ad kanten. Pas på, den er varm. Sådan der. Bum, bum, i luften. Det var varmt, selvom jeg synes, den var brændende varm. Og vi er lidt tørre, altså simpelthen ikke at tage det ødelagt æg. Nej, lad det ødelagt æg være, og så tag dem, der ikke er ødelagt. Dagmar, du kan ikke have flere af det grønne. Nej. Skal se. Mor. Kan du tage en mere ned i den blå, skat? Du er god. Ja, den her, du hjælper mig. Du kan godt. Det var flot, Dagmar. Ja, I skal ikke tage det der, der er gået i stykker. Ja. Det popper sådan lidt ud. Wow, så godt. Og så lægger jeg bare skeerne op i æggegryden bagefter. Men der er stadig nogen. Prøv at se, Dagmar, hvordan vi gør for det. Vi giver den lige lidt mere vand. Jamen, vi har ikke plads til mere. Skal du bare se, skal vi sådan her? Så lægger vi dem bare op i skålen, ikke? Sådan. Ja, bare gør det. Det bliver vandet helt orange. Ja. Og det bliver sådan lidt blødt. Og så skal de stå her lige en 4 minutter. Ja. Ej, prøv at se, hvor flot de er. Hva? Det er så det. Og så nu, når de har stået her 4 minutter, så kan vi sætte nogle flere æg i. Vi skal nemlig have mange. Ja, vi skal have lavet dem alle sammen, men vi skal lige lægge låg på, fordi de skal være varme, nu når man putter dem ned i det der farvede vand. Mm. Men nu kan vi kun, bagefter så kan vi kun lige lægge en af hver i denne plads. Er der kun en plads til, er der kun en mere tilbage? Ja, nej, der er tre tilbage. Ja,
Nej, ikke de ødelagte. Det kunne være, at vi skulle købe nogle flere. Ja. Skal vi gøre det? Ja, jeg tager lige ødelagte op. Ja, men vi skal lige have pakket dem ind, fordi de skal være lune, ikke? Så koger vi lige lidt flere. Tag. Yes. Der. Yes. Der. Bed. Og så skal du have låget på. Låg. Yes. Koger vi lige lidt flere æg. Så... Og så uret. Nej, nu slukkede du. Det var ikke uret. Nu skal jeg lige gøre det forfra. B. Yes. Uret. Yes. Og så kører du det opad. Du gør det for langsomt. Det har været til 7. Der. Sådan. Det er 7. Ja, yes. Så kalder den på os om 7 minutter. Ja. Blå. Du filmer? Filmer du? Ja. Det er så fedt. Så tager vi nemlig det blå æg. Nej, hvor er de flotte. Hvad? Hvad siger I? Ja, det er mega flot. Ja. Skal jeg lige tørre det af her? Sådan. Den kommer farven så ikke af? Det er derfor, at man skal altså lige dufte. Vi er ikke færdige med det blå endnu. Nej, kan du se, vi er. Så skal du simpelthen lige tage... Et papir, put lidt olie på, og smør. Og så skal du smøre ægget. Ja, det elsker jeg. Du er så fin, Lea. Og så der. Ja. Og se, der er altså også lidt på her. Lidt. Her. Så. Og så bagefter, så lægger jeg ægget bare her. Ja, tag det lidt olie på. Wow, en flot farve, hva'? Og prøv at se, det er faktisk altså ikke så varmt mere. Nu kan du godt tage det. Okay. Og så bare stille ned i. Se, så lige tørre af det først. Har du fået olie over det hele nu? Ja. Så lægger du det bare op. Jamen, så drejer du det bare rundt, skal. Okay. Ej, hvor er det flot. Det er simpelthen de flotteste æg. Det gør nok noget svineri med det der farve. Men det er de flotteste æg, jeg har set. Hvad? Det er simpelthen dem, vi fik i Tyskland. Vil jeg se? Så skal du også putte noget olie på. Ja. Det skal jeg. Super flot. Sådan der. Så kruller jeg lige toppen sådan lidt. Du kan bare tage det op og så gnide det. Det er altså ikke så varmt, skat. Nej. Det gør ikke noget. Det er bare olie. Det Ej, det bliver lidt flot. Det skinner nu. Sådan. Ja, så lægger den op i skålen. Stille og roligt. Upsan. Det er hårdkogt. Det sker der ikke så meget med. Godt. Så er det hårde. Ja. Og mine fingre. Ja, man får altså lige lidt farve på fingrene. Nej, op i skålen. Nej, det er ikke farve, jeg får på fingrene. Men lægger vi dem ind i køleskabet. Det er olie. Så har vi verdens flotteste æg til vores... Verdens flotteste æg her. Og der kommer lidt lille hug. Ja, pyp med det. Det sker nogle gange. Det ligner der også. Du sagde hug. Hug. Det er de altså super fine, de er. Ja. Men det er også der, hvor olien er her. Ja. Ej, hvor er de flotte, mand. Og så tog jeg lige, det er ikke den der, der var i stykker, men de andre, og sat ned i den orange, eller gul er den, ikke? Og blå. Så de skal lige have lov at stå. Dem skal I ikke tage mere af. Så skal I tage de grønne næste gang. De her har jeg tager lige noget olie på. Nej, der er der ikke olie på den, er der det? Nej, det synes jeg altså ikke, det ser ud til at være. Den skal være mere blank. Hvorfor der er to? Der er to blå. Og så er der to blå mere der. Det er resten, jeg lige har puttet op i. Ej, det bliver et flot dammer, det der, hva'? Det er helt vildt, jo. Det er bibbet. Jeg hørte godt, den kaldte på os. Den er kaldt, det? Den er nærmest helt selvlysende. Det har du ret i, dammer. Wow. Pas på, du triller de. Poppel oppe. Ej, hvor bliver de flotte. Jeg vil bare lige gemme sig lidt. De er crazy fine. Crazy fine, ja. Det er så altså god til. Den her skal lige blive gjort mere. Ja, den skal lige nødre lidt mere med. Lige tror jeg nok, at den bliver sådan lidt. Det ligner også min skinner. Se, jeg kan se mig selv. Ej, den er bare flot, når jeg ser alle. Ja, sådan en skål der, ikke?
Det ser altså virkelig godt ud. Det ligner bare, at man har fundet sådan nogle påskeæg, som der er chokolade i. Ja, og så er det rigtige æg til vores påskefrokost. Ja. Yeah. Tror du ikke, at Hanne og Dorit og Erik, de bliver overrasket? Jo. Det tænker jeg også, de gør. De er så flotte. Så flotte. Må jeg tage den orange her? Den skal lige stå der et øjeblik mere, for okay. Det er en af de sidste, der er blevet puttet i. Så må jeg så tage den der? Nej, fordi de er... Så venter vi. Ja, vi venter. Lige 2 minutter. Jeg vil gerne gøre det for dig, Vera. De er meget varme nu. Så er der 2 i den, ja. Og tager 1 i den. Flot, damer. Ja, det er simpelthen øvet i det der æggemosleri. Ja, det har vi prøvet over i sko. Har jeg over i min børnehave, da, okay. Da det var påsk sidste år. Så bare lad skeen blive. Lad skeen blive. Okay. Ja, så kan du tage over i den... Grønne. Nej, det var... Det første gang, det var den Vera. Jeg har lavet Vera, vil. Prøv at høre, Vera. Var det den grønne? Skal se. Så skal du selv tage den. Ja, så skal du selv køre den ned ad kanten. Så tager jeg den i den røde. Ja, godt dog. Sådan. Så får du lige fra en mere. Så tager jeg den her. Yes. Ej, det er lidt vildt. Der. Ned ad kanten. Ah, men I er jo bare trænet. Gør den lige i glasset. Hvad er Wow! Det er så flot. Har du gjort det med en blå? Det var dem, der var tilbage lige før, så dem skifter vi lige. Øjeblik. Men se, nu har vi anden portion af de flotte æg, der står her og trækker. Og olien bliver så lidt orange, tror jeg. Ja, det bliver altid lidt farvet, ikke? Er det fordi, at det lignede bare, fordi den står foran det der? Nå, det var sådan derfor. Okay. Okay, hvad for noget? De skal stå i en 4-6 minutter, og så prøv lige at se, alt det bliver der lavet. Min, det er lidt blåtagtigt. Ja. Ved du, hvad jeg tænkte på? Kan du ikke hente æggebakken ude i fyrrummet, og så kan vi stille den tilbage? Så flot, ikke? Prøv at se, så vaskede vi æggebakkerne. Og så stiller vi æggene op i. Så er det de selvlysende. Ja, de selvlysende grønne der. Jeg tager de her 2 lyserøde, dem har jeg lavet. Hov. Og Vera, hun kører blå derovre. Kun blå. Kun blå. Og jeg kører alle mulige farver. Du kører alle mulige farver, det bliver så flot. Jeg starter bare lige med. De er så lidt glatte. Ja, ja. Det er fordi, der er olie på, jo. Ser godt ud. Der er ikke nok i min. Ej, nej, der kommer flere nu. Og hun er kun én. Nå, hun mangler 3. 3. 3? Ja, 3 stykker, og du mangler 4 stykker. Nå, men altså... Ja. Hvad er vi nu? Det kan I tro, I må. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21. What? Ej, det kan simpelthen ikke passe derfor, fordi der er 2 bakker med 10 i. Og 10 plus 10, det giver 20. Og så er der de sidste tilbage, som hedder 21, 22, 23. Så vi har 23 super flotte farvede æg. Ja. I er stjerner. Ikke nu. Ej, lad det lige tørre lidt, ikke også? Og køle af. Hvad siger I? Var det sjovt at lave? Mega, mega, mega sjovt. Okay. Yeah. Skal vi sige til folk hjemme i stuerne, at de skal lige måske tage et forklæde på? Og pas på fingrene, ikke? Fordi der er rigtig, rigtig, rigtig meget farve i de der farver. Ikke? Det farver helt vildt. Ja, meget. Men tak for i dag, og hygge og god påske til alle. God påske! God påske! Okay.